Hej, jeg hedder Line, og jeg er psykolog og forsker inde hos det Nationale Sorgcenter. Og i mit daglige arbejde, der møder jeg blandt andet familier, hvor en forælder er ramt af alvorlig fysisk sygdom. Så derfor så kender jeg lidt til den situation, som I står derhjemme i jeres familie lige nu, jer der ser med. Vi ved jo, at man gør sig mange overvejelser som forældre, når man får besked om, at man er ramt af alvorlig sygdom. Og en af dem kan blandt andet være, hvordan man støtter sit barn bedst muligt, og hvordan man får inddraget de andre relevante voksne, der kan være i ens barns liv. Og det webinar, I nu skal til at se, det kommer til at handle om, hvordan I kan inddrage jeres barns skole og SFO eller klubtilbud, og de voksne, som er der, med henblik på at kunne støtte jeres børn bedst muligt. Vi ved, at konsekvenserne af at have en alvorligt syg forælder kan minimeres med voksenstøtte. Derfor så er det en rigtig god idé at inddrage dit barns skole og SFO eller klubtilbud, og ligesom indvie dem i jeres families situation. Det er klart, der vil selvfølgelig være stor forskel på, hvor åbne forskellige børn og forskellige voksne er. Og det kan føles enormt grænseoverskridende at skulle indvie andre mennesker uden for jeres umiddelbare familie eller jeres umiddelbare netværk i den her private situation, I står lige nu, hvor en af jer forældre er blevet ramt af sygdom. Men der kan være store fordele i at turde være åbne omkring ens sygdom, særligt for jeres børn. For det betyder, at de kan opnå meget mere støtte, og der kan være nogle voksne, der tager hensyn til dem og deres reaktioner i deres dagligdag. Tal rigtig gerne med jeres barn på forhånd om, hvordan det kunne være rart, at I gjorde det og involverede de andre voksne. Man kan sige, at det kan være jer som forældre, der ligesom bestemmer, at skolen er nødt til at blive informeret. Men I kan fx tale med jeres barn om der er en bestemt voksen, som de er mest trygge ved på skolen, og så kan det være den person, der ligesom bliver kontaktperson mellem jer som familie og mellem skolen. Fordi på den måde så har barnet også noget indflydelse på, hvad der bliver sagt, og hvordan I gør det. Jo ældre dit barn er, jo mere er du nødt til at involvere dem i, hvem der bliver informeret. Det kan være, at du har en teenager derhjemme, som kan være meget insisterende på, at det er rart, at den og den lærer ved det, men der er også en hel masse, der ikke behøver at skal vide noget. Og forskellige børn har selvfølgelig forskellige behov og præferencer, og dem er det jo en rigtig god idé, at I lytter til, ligesom I også normalt vil gøre. Så det at tænke kommunikation med for eksempel barnets lærer ind, er en måde at passe på barnet på, som er vigtig i den her situation. Kan du sige noget mere sådan konkret om, hvad man kan overveje, og hvad man kan aftale med for eksempel skolen? Ja, altså nogle vigtige overvejelser forud for, at i orienteringsskolen, det kunne for eksempel være, hvem er det, der skal fortælle det i klassen, at du eller din partner eller medforældre er blevet syg? Har barnet selv lyst til at skal være den, der fortæller det til sin klasse? Er det en af jer forældre, der fortæller det? Eller kunne I bedst tænke jer, at det er klasselæreren, der fortæller det? I kan også tale med jeres barn om på forhånd, om de har lyst til at være der, når resten af klassen får besked, eller om de faktisk bare helst vil have en fridag den dag. Andre vigtige overvejelser og snakke, I kan have med jeres barn inden, kan være, er der nogle bestemte måder, de godt sådan kunne ønske sig, at deres klassekammerater kunne reagere? Må de gerne spørge ind til forældrens sygdom, eller er de helst fri for det? Kunne jeres barn godt tænke sig, at deres klassekammerater kom og gav dem et kram, når de har fået beskeden? Hvis der er et eller andet, som de kunne ønske sig, så kan det være rart at have fået talt om det inden. Hvilke erfaringer har du med den rolle, lærer og andre professionelle spiller for børn i de her situationer? Hvordan et barn klarer sig igennem en periode, hvor forældrene er alvorligt syg, det afhænger blandt andet af, hvilken støtte de får i omgivelserne, blandt andet af skolen og lærerne.
Så derfor ved vi, at lærere og pædagoger har en vigtig rolle i barnets liv på det her tidspunkt. Det er der faktisk både forskningsmæssige undersøgelser, der peger på, men det er også noget, vi rigtig meget hører fra de familier, der kommer herinde i vores hus. Og jeg har faktisk taget en lille video med til jer, der handler om, hvordan lærere og pædagoger kan spørge ind til børn og kan ligesom vise dem, at de ser dem, og de er opmærksomme på dem. For det er noget af det, der kan blive rigtig vigtigt for et barn, der måske kan komme til at føle sig lidt klemt. At der er nogle vigtige voksne i deres liv, der ser dem og ser, at de er i en sårbar situation lige nu. Så den kan I se med her, den video. De fleste børn og unge vokser op uden bekymringer om sygdom og død. Men for nogen forandrer livet sig, og en alvor og uvished flytter ind. Alvorlig fysisk sygdom hos en forælder rammer hele familien, og bekymrende tanker opstår. Hvor meget skal børnene vide om min sygdom? Hvordan skal jeg klare både at tage mig af min mand og mine børn? Det er min skyld, far er blevet syg. Bliver far nogensinde rask nok til at spille bold med mig igen? Kommer far til at dø af sin sygdom? Kan jeg tillade mig at tage på efterskole? Børn og unge, der lever med alvorlig fysisk sygdom i familien, er belastet over tid og lever med konstant uvished. Som fagperson kan du gøre en stor forskel. Du er en betydningsfuld voksen, som er afgørende for at understøtte barnet og den unges trivsel. Så hvad kan du gøre? Vær oprigtig i din interesse og vis, at du er der. Tænk over timingen. Mange børn og unge er meget private og vil helst ikke tale om sygdom, når der er andre til stede. Spørg for eksempel, er det okay at spørge ind til din fars sygdom? Vær forberedt på, at du kan blive afvist, men vis, at du er der og følger op. Det vigtige er, at du ser barnet eller den unge og spørger ind til dem, frem for kun at spørge til den syge forælder. Mange siger, de er okay, når de bliver spurgt, selvom de ikke er det. Brug simple, åbne og direkte spørgsmål. Hvordan er det for dig at besøge din far på hospitalet? Hvordan er det at være sammen med vennerne, efter din far er blevet syg? Hvem snakker du med, når du har en svær dag? Spørg hellere en gang for meget end en gang for lidt. Vi ved, at konsekvenserne af at have en alvorligt syg forælder kan minimeres med voksenstøtte. Har du brug for yderligere råd og vejledning, kan du bruge det nationale sorgcenter, sorgcenter.dk. Ja, videoen her, den henvender sig jo til professionelle, og I er velkommen til at dele den med jeres barns skole eller SFO. Og I kan også bare dele nogle af de pointer, der er i videoen, hvis I skulle få lyst. Det er det her, en af de gode pointer, der er, synes jeg, er det her med at stille simple og åbne spørgsmål. Og det er jo også noget, som I selv kan gøre brug af som forældre, når I taler med jeres barn. Skolen og SFO'en og klubben er jo ligesom dem, der har tit den daglige kontakt med dit barn. Tit så tilbringer ens børn jo næsten mere tid her, end de gør derhjemme i løbet af en dagligdag. Og derfor så er det også vigtigt, at det er de her steder, hvor der kan være nogle voksne, der er særligt opmærksomme på ens børn, og de kan ligesom hjælpe her og nu, hvis jeres børn skulle få brug for det. Lærerne er også dem, der kender klassekulturen og kender måske jer som familie. Og for mange børn, vi møder herinde i sorgcentret, der kan skolen faktisk sådan blive lidt et frirum eller lidt en pause fra en dagligdag, der måske ellers sådan i sygdomsperioden kan være præget af store forandringer hjemme eller måske være lidt kaotisk. Og her der kan det være rigtig rart at kunne ligesom have en klasselærer, der er informeret om, hvordan jeres families situation er lige nu, som ligesom kan, og så kan den her klasselærer blive
et trygt anker for barnet. Der vil også være børn, der i den her periode med den svære sygdom får svært ved at komme i skole. Som ikke ser det som en pause, men mere sådan ser det som, at ja, det kan blive svært at komme afsted, fordi at man måske i virkeligheden helst vil blive hjemme og hvad skal man sige, passe lidt på den syge forældre, som man har. Eller det kan blive svært for mange børn at koncentrere sig i skolen, fordi tankerne måske vandrer hjem til, hvordan har mine forældre det derhjemme, eller måske går I og venter på nyt i forhold til, om den behandling, du er i lige nu, den virker. Så for nogle børn kan det også blive rigtig svært at komme i skole. Og her der er det endnu en gang vigtigt, at de vigtige voksne på skolen, de er informeret, sådan at de møder dit barn med forståelse og viser hensyn, når de får det svært. En konkret ting, man kan gøre, er også, at man kan tale med klasselæreren om de måske kan tale med de andre elever i klassen om, hvordan man er en god klassekammerat for en, der har en syg forælder. Fordi det kunne måske være noget med, hvor meget har dit barn lyst til, at der bliver spurgt ind. Rigtig mange børn i en klasse vil jo faktisk gerne være gode klassekammerater og gøre noget hjælpsomt, men de ved oftest ikke, hvad de skal gøre, fordi de ikke har nogen tidligere erfaringer med en kammerat, der har en syg forælder. Det kan også være en god idé at tale med klasselæreren om, at de, eller den kontaktperson, I nu har bestemt, der skal være kontakten mellem hjem og familie, at de ligesom orienterer resten af lærerstaben om, hvis der for eksempel er nogle særregler for dit barn i den her periode. Det kan for eksempel være, at læreren har lavet en aftale med dit barn om, at det er okay, de lige går ud og trækker lidt frisk luft, hvis det hele lige bliver lidt for meget for dem, eller det kan være, at der er en aftale om, at de har lov til at have deres mobiltelefon og har lov til at ringe hjem en gang imellem, hvis de lige har brug for det. Og så skal der ikke ligesom komme en vikar eller nogle andre voksne og skælde ud, hvis de ikke kender til den her særregel. Det kunne være, at det var en mobilfri skole, og man slet ikke måtte have sin mobiltelefon. Og hvis der så er lavet nogle særlige ordninger for dit barn, så er det vigtigt, at alle de voksne ved det, så at barnet ligesom ikke får skæld ud, men bliver mødt med forståelse i stedet for. Børn har selvfølgelig forskellige behov og præferencer, og jeg gætter på, at der er mange af jer derhjemme, der vil opleve, at hvis I har flere børn, så kan de godt have vidt forskellige behov eller tanker om, hvem der skal vide, hvor meget hen på skolen. Og det kan være en god idé at sætte jer ned i familien og tale om det, og ligesom anerkende, at det er helt okay, at man har lyst til noget forskelligt, og der skal være plads til det hele. Hvordan kan skolen over længere tid være med til at støtte barnet? Ja, altså for at sikre et godt samarbejde med skolen, så vil vi anbefale, at de løbende får opdateret skolen. Både hvis der ligesom sker nogle udviklinger i sygdomsforløbet, eller nogle ændringer i det hele taget. Men nogle gange så er det, at der ikke er noget nyt, det er også nyt. Man kan ligesom skelne mellem, at der er den lidt mere akutte fase, lige der omkring diagnosetidspunktet, hvor I skal have delt med skolen og med barnets klassekammerater, at du eller din partner er blevet syg. Men der er ligesom også på den lidt længere bane. Men efter den lidt mere akutte fase, så kommer der også en periode, hvor det måske bliver lidt mere hverdag. Og her taler vi med ret mange børn inde hos os, som kan have en oplevelse af, at i den her periode kan komme til at blive lidt glemt. Der kan måske lige omkring det tidspunkt, hvor det blev meldt ud, at der var en forælder, der var syg, så kan børnene godt opleve at have fået, at der var lidt mere opmærksomhed, og deres klassekammerater og lærere var søde til at spørge ind. Men når der er gået noget tid, så kan de godt få en oplevelse af at blive en lille smule glemt. At klassekammeraterne måske glemmer at spørge ind, eller måske helt glemmer, at man har en syg forælder, fordi for dem går livet jo hurtigt videre, og de tænker ikke så meget på, at der er et barn, der stadigvæk har en syg forælder, og gør sig en hel masse bekymringer omkring det. Og hvis de her børn kommer til at gå og føle sig lidt glemte, så kan man godt komme til at gå og blive lidt ensom, hvis ikke man føler, at der overhovedet er nogen, der spørger ind. Og nogle gange så kan det for nogle børn også komme til at betyde det med, at hvis deres klassekammerater helt glemmer at spørge til, hvordan det går, så kan man måske komme til at få en opfattelse af, at de faktisk er ligeglade. Så derfor så er det rigtig vigtigt løbende at få opdateret skolen og
Og også løbende tale med dem om, hvad er egentlig rart for dit barn. Er det rart, at der jævnligt er nogen, der spørger til, hvordan det går derhjemme, eller hvad synes de, der vil være rart, så de kan mærke, at deres klassekammerater ikke har glemt dem, men tænker på dem. Er der andre voksne, ud over lærere og pædagoger, man kan overveje at inddrage? Ja, man kan også overveje, om det vil være en god idé at informere de andre forældre i klassen. Og igen så er jeg opmærksom på, at det jo lidt kan være et dilemma det her med, at det er noget enormt privat, man skal til at dele ud til andre mennesker, og at det kan være grænseoverskridende. Men den åbenhed kommer til at komme dit barn til gode. Nogle forældre vil foretrække selv at informere de øvrige forældre i klassen, og andre har måske lyst til, at det er klasselæreren, der melder ud. Men vi hører, uanset hvem der melder det ud, fra mange af de familier, der kommer herinde, at det kan være ret rart, at man selv har givet udtryk for, hvilke ønsker og behov man har som familie. Det kan fx være rart, at de andre forældre ved noget om, at når du kommer og henter dit barn i SFO'en, så kan børnene være forberedt på, at du ser lidt anderledes ud, fordi du er i behandling. Det kan være, at du ikke har noget hår. Og det kan egentlig være rart for dit barn, at de andre børn er blevet gjort opmærksom på det. Det kan også være, at du har lyst til at fortælle de andre forældre, at for en periode, der er overskuddet og ressourcerne måske lidt mindre hos jer, men I har stadigvæk overskud til at have børn med hjem på legeaftaler, eller måske der er en periode, hvor I vil foretrække, at det er de andre forældre, der lige er vært for legeaftalerne eller legegrupperne. Og man kan sige, jo mere konkrete I er omkring, hvad jeres behov er, jo nemmere er det for andre at imødekomme dem. Og så er vi jo også samtidig opmærksomme på, at det kan nogle gange være svært at mærke efter, hvad ens behov er, eller hvad man lige ønsker fra den ene dag til den anden. Det kan også være rart, om de andre forældre i klassen ved, om du har lyst til, at der bliver spurgt ind, eller din partner har lyst til, at der bliver spurgt ind, hvis I møder dem i forbindelse med aflevering eller hentning. Vil I gerne have, at de lige spørger, hvordan det går, eller vil I faktisk helst ikke have, at der er nogen, der spørger ind? Og det kan selvfølgelig godt ændre sig lidt, men det kan være rart at vide, om man har lyst til at blive spurgt ind. Det er også en rigtig god idé, ikke at skrive noget ud til de andre forældre, eller ikke at fortælle noget ud til de andre forældre i klassen, som jeres barn ikke allerede ved. Og på samme måde, så kan det som forældrene i den anden ende faktisk være rart, at I også måske skriver lidt om, hvad jeres eget barn ved, så de er sikre på, hvad de med god samvittighed kan fortælle til deres barn. Det kan også være en god idé at tænke over, om der er andre vigtige voksne i dit barns liv, som I tænker, der kunne være gode at involvere, fordi de vil være en støtte for jeres barn. Det kan jo f.eks. være fodboldtræneren, eller det kan være spejderlederen. Men igen så vil vi anbefale, at det er noget, I drøfter med jeres barn eller teenager, fordi det kan være, at de har en holdning til, at det har de faktisk ikke lyst til, at fodboldtræneren eller gymnastiktræneren skal vide. Det kan være, at de har lyst til, at deres fritidsaktivitet bare skal være et frirum, hvor de ikke behøver skal forholde sig til, om der er nogen, der kan finde på at spørge ind til sygdommen. Så som sagt, det kan være vigtigt det her med at inddrage dit barn i, hvor mange de synes, der skal have besked om det. Fordelen ved, igen ligesom med de andre scenarier, jeg har fortalt om, fordelen ved at være åbne omkring det, det er jo selvfølgelig, at gymnastiktræneren lidt bedre kan gribe det barn, hvis nu at de bliver kede af det under træning, eller hvis de andre børn spørger ind til, hvorfor er din far aldrig mere med ud at se gymnastik, eller hvorfor det er altid kun din mor, der afleverer. Så jo mere man er åben om det, jo bedre mulighed er der selvfølgelig for, at dit barn kan blive støttet. Opsamler her til sidst, så vil jeg bare sige, at det er jo selvfølgelig også vigtigt, at den gode kommunikation går begge veje. Nu har jeg talt en masse om, hvordan du kan holde, eller I derhjemme, du og din partner eller medforældre, kan holde skolen orienteret om sygdomsforløbet og hvordan det går. Men det er selvfølgelig også vigtigt, at du kan få nogle tilbagemeldinger fra skolen om, hvordan det går med dit barn, om der er noget, de særligt har lagt mærke til. Og så vil jeg her afslutningsvis bare sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I har kunne bruge nogle af de her inputs til, hvordan man eventuelt kan inddrage nogle af de vigtige sådan, professionelle voksne, der er i jeres barns liv, med henblik på at kunne give dem den
bedst mulige støtte og tage bedst mulige hensyn til dem. Tak.